Mercedes CLA. 200 diesel. 2017. Kørt 48.000 km. Hvid. En enhedsbil kørt privat leasing fra ny. Bilen står i rigtig, rigtig flot stand. Der er egentlig ikke så meget at komme efter der. CLA'en, det er jo sådan set en A-klasse i en stationcar-version. Virkelig en fed bil til fornuftige penge. Bilen har et rigtig, rigtig fedt design. Og er lige lidt større, hvis man også skal være lidt praktisk. Fornuftig med bagsædeplads. Den har tilpas med udstyr. De her karakteristiske, de der fede Mercedes-sæder. Og ellers så far pilot og navigation og automatgear, alt det, som sådan en nu lige skal have. Den her, den kan vi både lave leasing på, privat og erhverv, finansiering eller almindelig kontantsalg. Hvis det her det kunne være noget for dig, så sig til. Så finder vi ud af noget. Hej.